Book 2 33 På stationen. Hvornår går det næste tog til Berlin? Hvornår går det næste tog til Paris? Hvornår går det næste tog til London? Hvornår går toget til Warszawa? Hvornår går toget til Stockholm? Hvornår går toget til Budapest? Jeg vil gerne have en billet til Madrid. Jeg vil gerne have en billet til Prag. Jeg vil gerne have en billet til Berlin. Hvornår ankommer toget til Wien? Hvornår ankommer toget til Moskva? Hvornår ankommer toget til Amsterdam? Skal jeg skifte? Fra hvilket spor afgår toget? Er der en sovevogn i toget? Jeg skal kun have en enkelt billet til Bruxelles. Jeg vil gerne have en returbillet til København. Hvad koster en plads i sovevognen?